Tony Hermansen, mere end 200 mennesker var samlet i Fobis Akademi her ved Gislevrejse og Ringe. Hvorfor det? Jamen, det handler jo om at skabe en fællesskabsfølelse, og i dag der har vi lavet et arrangement, hvor vi både har haft gamle OB'er til at fortælle lidt om deres tid som fodboldspillere, deres liv omkring at være talentfulde ungdomsspillere og så gå videre til det første, eller til første hold. Så det har været vigtigt for os at få skabt en forståelse for vores forældre, men også for vores spillere om, hvad der kræves for at blive Superliga-spiller i OB. Hvad var målet, og hvordan mener du, det blev opfyldt i dag? Målet var selvfølgelig, at både at vi snakkede til forældrene, og vi snakkede til børnene, men også at de fik en forståelse for, fortalt af rutinerede gamle spillere, hvad der skulle til for, at de kunne blive Superliga-spillere og landsholdsspillere. Og lykkedes det så også? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at vi har en rigtig god stemning. Jeg synes, vi har en god vekselvirkning i forhold til de debatter, der var, i forhold til, hvordan man blev spiller, men også i forhold til de indlæg, vi havde som Akademi OB.